Der behøver ikke være åben himmel over dem her. Isfontænerne er lavet til indendørs brug. Hænderne, der står bag, sidder på ham her, en af Danmarks sidste fyrværkeriproducenter. Og lad os så starte fra begyndelsen. Det er ved at være tørt. Det her det er nitrocellulose, og det er hovedbestanddelen i en isfontæne. Med andre ord, det, der sætter fut i værket. Men det er højeksplosivt. Altså, hverken du eller jeg vil kunne overleve herinde. Hvis der kommer en flamme? Nej, slet ikke. Så er det så slut. Men slut er det nu ikke. Pulveret blandes nu med kemikalier, som giver farve. Afhængig af, om det skal være sølv, eller guld, eller røde, gule eller grønne. Sidste og mest larmende stop. Det er så maskinen, hvor isfontænerne bliver lavet. Der kører 20 ind ad gangen, og så begynder maskinen at presse den med satsen ind. Og den bruger den cirka 24 slag på. Derefter kører de ud. Og så kommer det næsten færdige produkt ud. Her kommer fruen ind i billedet, når de færdige fontæner pakkes. Produktionen af fyrværkeri har alle dage været et familieforetagende. Det var på en fyrværkerifabrik, at det slog gnister mellem Brian Poulsens forældre. Hvorefter de så flyttede herned i 1966 og startede det her op. Brian Poulsen og hans hustru gik samme vej. Produktion har altid fascineret mig, så jeg er produktionsmand. Jeg kan godt lide den, at der sker noget. Det er efterhånden nogle år siden. Jamen, jeg har været i branchen i 40 år, så jeg kender den rimelig godt efterhånden. Parret producerer omkring 1 million isfontæner om året. Brian Poulsen er stolt af sit fag. Jamen, vi er en uddøende race. Og har ingen planer om at lægge krudtet på hylden foreløbig. Jamen, så prøver vi at se, om den kan brænde.